I vores gruppe har vi arbejdet med det periodiske system og atomer. Vi starter med atomer. Atomer er det mindste i universet. Man kan ikke skille et atom ad, fordi det er det mindste, der findes, udover det, som selve atomet er lavet af, nemlig protoner, elektroner og neutroner. Hele verden er bygget af atomer. Så man kan se, at dette træ også er lavet af atomer, selvom det ikke er synligt for det blotte øje. I skolen lavede et forsøg, hvor vi skulle lave et atom ud af hverdagsting. Et atom består af elektroner, neutroner og protoner. Det vi ser her er vand. Den kemiske betegnelse for vand er H2O. H er hydrogen, dem er der 2 af, og O er... Det her er det periodiske system. Her står alle grundstofferne i. Alle grundstoffer har et grundstofnummer. Det er nemt at se, fordi det står i det periodiske system. Det periodiske system. Det fungerer sådan, at der er 8 hovedgrupper, og der er fordi at et elektron kan have forskellige antal frie elektroner. Og et frit elektron, det er de elektroner, som der er i den yderste skal. Dem på gruppe 1, de har måske logisk nok, de har en fri elektron. Og så har dem på gruppe 2, de har 2 i den yderste skal, og dem på gruppe 3 og 3 osv. Og dem her, de her perioder, som man kalder det, de er fordi, at dem her, de har kun én skel. Og dem her, de har 2 i periode 2. De har 2 skaller, og de 3 har 3.